Sådan en der sedan. Det er simpelthen for dyrt. Det koster for mange penge. Nu skal man nærmest have 50 millioner, før man bruger 2 millioner til sådan en. Ja. Hvis man kun ejer 3 millioner, skal man jo ikke købe en bil til 2. Så det er jo 75% af alt, man ejer, har man bruger sådan en bil. Sådan en bil falder jo også meget værdi. Ja. Det var sådan en Porsche til 2 millioner, så 20 år efter, så er den vel, det ved jeg, en halv million værd eller sådan noget. Så man køber sådan en Audi til 1 million, så 20 år efter, så er den, ved jeg, 50.000 kroner værd eller sådan noget. Under 100. Så den falder vel 5% i værdi hver år, sådan en bil. Sådan en bil til en million falder så 50.000 kroner i værdi om året. 4-5.000 kroner om måneden. Så der er jo et stort værditab også på en ny bil. På mange tusind plus renter på billån og alt muligt. Yes. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg gider at gå herop i dag. Men der er snefri på stien her. Jeg gider ikke, da jeg er gået 10 gange på 5 dage. Jeg er gået og frosset. Så lad os gå hjem til min varme lejlighed. Og tænde min varmluftblæser en halv time. Så vil jeg gå i seng og se Netflix nyheder eller andet. Jeg skal gå en runde her. Inden alle de studerende kommer hjem fra juleferie. Hjemme hos mor og far i deres parcelhus i Jylland. Hvor de fleste, der bor her, de kommer fra Jylland. Jeg skal læse ingeniør på DTU, ligesom farmand. Så de kan tjene 75.000 om måneden. Så deres forældre betaler huslejen. 20.000 her. Du kan ikke bo her med en almindelig SU. Det koster 20.000 om måneden eller sådan. Det koster mere end du har udbetalt i SU plus studielån. Men når far og mor betaler, så er det lige meget, ja.
Så der er ikke mange her af dem her, der betaler deres egen husleje. Det kan du ikke med en SU. Det er farmand i Jylland. Det er det, man kalder den sociale arv. At økonomisk stærke familier har råd til at supporte deres voksne børn med penge, så de kan få en uddannelse og få købt hus og sådan ting. Klart, hvis man får penge af sine forældre til man er nærmest 30 år gammel, så er livet lidt nemmere jo. Men det er selvfølgelig kun godt nok, at velstillede forældre de hjælper deres voksne børn. Ja. Men det skal jo ikke være sådan, at du kun kan få en uddannelse i Danmark, hvis du har nogle velstillede forældre, der har råd til at hjælpe dig med penge. Sådan er det nok blevet lidt i hvert fald. Fordi statens uddannelsesstøtte er altså alt for lav. Kan jeg ikke leve af 5.000 kroner i Danmark, ja. Jo, det kan man godt, hvis man har en husleje på 1.500, men de findes altså ikke, de der billige kollegaer. De findes ikke rigtigt sådan mere. Men det er jo godt nok, at der bliver bygget sådan noget. Det er godt nok, fordi det tager presset af de andre kollegaer. Det tager presset af ventelisterne. Altså, hvor mere der bliver bygget, hvor bedre er det. Så det er jo så lige meget, om det koster 10.000 om måneden, jo. Det må deres forældre så bare betale, jo. Til gengæld. Så optager de jo ikke, de optager ikke en kollegebolig på et billigt kollegie, jo. Så på den måde kommer der jo, bliver frigjort nogle kollegieboligpladser til fattige studerende, som ikke har forældre, der er millionærer, som går og giver dem penge hele tiden, jo. Men der er altså langt til D2 herfra. Altså 3 km. Man går altså ikke lige, man går ikke til studiet herfra. Så skal man til højre her, så ned over Fuglevad. Så skal man ned over Brede. Ned igennem Lundtofte, hvor jeg boede. For at komme til D2. Men nu er ikke alle, der bor der, der læser ingeniør. Jeg tror også, der er nogen, der læser til læge og sådan noget andet. Noget andet fint noget. Altså, man skal til Danmarks Tekniske Universitet, skal man bare lige ud her. Ned til krydset og lige over. Og så skal man til venstre ned efter Fuglevad station til venstre op igennem Brede. Skal man forbi der, hvor jeg boede i 9 år. Lad os holde, ikke kommer for tæt på.
Så det skal man ikke lige gøre. Dreje til venstre her. Så det er det, de gør. Dem, der har fået for meget drik. Når de kommer hertil, så drejer de til venstre. Men så kører man altså nede motorvejen, forkert vejbane. Det er det, spritpolister gør, og gamle, senile mænd. Gamle, senile folk. Som den 80-90 år, der kører rundt. Man kan også godt sidde i sine egne tanker, og så kommer til at dreje forkert. Men et eller andet sted skal jeg flytte hen. Det kunne også godt være det der Virumgård. Flere penge, så kan jeg få købt 2 franske hotdog og få 3. Jeg kan også købe 4 og så få 6. Yes, nu har jeg ingen penge, ja. Jeg bestilte for lidt over 200 kroner Anders Sandblad. Jeg simpelthen får 5 helt årgange. Jeg får over 250 Anders Sandblad for lidt over 200. Så det har jeg sagt ja til. Så det er 200 ud af 1200. Så nu er der kun 1000 tilbage til januar. Så jeg farer ikke ned på torsdag og køber mere toiletpapir og noget. Jeg køber slet ikke noget som helst. Men jeg er sådan set bare glad for, at jeg kan betale alle de der afdrag. Det er sådan set det vigtigste. Så det bliver hele mit næste år, 2022, det bliver bare noget med, at jeg betaler alle de afdrag. Betaler afdragene. Og så kommer igennem måneden på den måde. Så der kan gå mange år før, der bliver det sne her. Om vinteren, eller i hvert fald omkring jul. Går ikke ned igennem center, alt er butikkerne åbne jo.
kører nu toget. Og har vi simpelthen et tog mere. Kan vi blive Trainspotter? Det er der også mange på YouTube. Det er sådan nogle Trainspotter, de står og filmer tog. I ved, hvornår de kommer jo. Og så, hvad hedder det, flyspotter, som står ude ved store lufthavn og står og filmer, der lige lander og letter. Skal vi gå en runde kirken?